Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny unboxing video her. I dag er det ikke sådan, den er faktisk pænt spændende, men det er ikke sådan et spændende produkt, som totalt overdrevet. Det er nemlig en Asus Notebook PC, som min mormor har købt, og så skal jeg sætte den op selv og sådan noget, fordi det kan man ikke finde ud af. Så jeg skal sætte den op og installere alt muligt Windows 8 og alt det der pis der, så derfor er jeg mulighed for at unboxe den, og så kan I se, hvordan en sådan billig computer kan se ud. Og den koster omkring 2.800, og den er ikke beregnet til andet end bare at gå på nettet, på mails og sådan noget, tjekke mails og sådan noget, så I kan se, om hvad man kan få for tæt på 3.000 kroner. Og den her model her hedder Asus X55 1C, og den har nogle specs, men de kommer nok lidt senere. De står vist et eller andet sted her, lad os kan lige se her. De står ikke lige her, men ellers så kommer de på skærmen, eller jeg laver et eller andet fancyt. Og det er ikke så god vinkel, det ved jeg godt, men vi skal lige vente den rundt sådan der. Og jeg tror, den har været sådan lidt åben den her før, fordi min mor har lige været kigget i den, men det tror jeg ikke. Der er i hvert fald blevet cuttet op her, og således, bum. Kan jeg overhovedet se noget? Ja, det ser skide godt ud. Bum. Så står der åben her, så skal vi lige gøre sådan der. Og her ligger den så, der ligger også nogle manualer. Der er noget user manual, bum. Noget safety, bla bla bla, et eller andet. Og så en garantibeviskort. Lidt lige meget. Her ligger selve computeren, den er i sådan noget stille og roligt, sådan noget beskyttelse, sådan noget. Lad være med den der. Og her ligger kablet, vil jeg skyde på. Yes. Det var godt nok et lille opladerkabel. Det var da helt sindssygt. Det har jeg sgu aldrig set før. Det plejer at være sådan en stor klods. Men det er jo meget nice. Og der er sådan noget beskyttelse på. Utrolig godt indpakning her, synes jeg. Asus, de laver også nogle lækre produkter. Jeg elsker Asus. Så kan man lige det her af her. That sound. Vi har en oplader her. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se af det. I kan faktisk se sådan udmærket, hvis vi lige gør sådan der. Så kan I se lidt bedre. Sådan der. Opladeren er her. Stille og roligt. Ganske stille og roligt. Og så har vi selve bærbaren her. Og den er faktisk pænt let. Jeg skal lige se, om der er noget mere først. Før jeg går sådan direkte i detaljer. For lige at holde øje, om vi ikke har... Nej, vi har ikke misset noget. Jeg tror, der ikke er nogen... nogen sådan CD med eller et eller andet til noget et eller andet. Altså ikke til Windows 8, for det er sådan på en måde sådan pre-installed, hvis man kan sige det sådan. Så lukker vi lige kassen her. Det er optaget op på mit spisebord, fordi jeg har sgu ikke lige plads dernede på mit gamerbord. Og det kommer i sådan en fin sådan form for beskyttelses lille pose. Åh, den er sgu da smuk, hva'? Her er den så. Den er lækker sådan... Som I kan høre her, det minder sådan lidt om, jeg synes det minder lidt om det der, de har på S5'eren fra Samsung. Det er sådan lidt, det er ikke sådan glans, det er sådan lidt coated i det, der er sådan nogle små prikker og sådan noget. Mega lækkert, så lad os lige prøve at åbne her. Ja, det havde jeg også forventet, der vil være sådan noget, sådan lagen, så der beskytter tastaturen, når det skal fragtes, så der ikke kommer skade og sådan noget. Således ser den ud. Den er stille og rolig, jeg synes faktisk den er pæn, den er sådan den er meget, meget lækker, sådan en stille og rolig look. Og tasterne føles sådan udmærket at trykke på. Det er hvad man kan forvente af sådan 3.000 kroner, det føles faktisk sådan, hvordan er det, hvis man skal game? Altså det er jo ikke, man kan jo ikke game på den her, den er ikke beregnet til andet end en internet og sådan noget med mails og sådan noget, tjek mails og gå på internet og se YouTube film og sådan noget. Den kan nok ikke andet. Jeg tror den har en Intel Core i3 processor. Men jeg kan ikke lige huske det faktisk. Og så har vi slukknap her, vi har nogle stickers dernede. Skal vi lige tage nogle af portene, så vi lukker den lige igen her. Så her har vi portet, det er opladerstik her, og så er der noget lille køling noget til, jeg ved ikke om den kører med, om den tager luft ind eller om den skyder luft ud. Og så har vi internetstik, LAN, fucker, VGA, HDMI, det er utroligt, at en HDMI, det er sgu da altid noget, var. Og så har den en USB 2.0 og 3.0, og så ved jeg ikke, hvad det der er for et stik. Det kan jeg sgu ikke lige se, sådan pt. Her bagpå, ikke det store, ikke andet end sådan nogle huller til køling, og så ja, og så noget subwoofer en art. Jeg ved ikke, hvor subwooferen helt sidder. Her på den anden side har vi ikke andet et DVD-drev, og så en lille ting, jeg ikke lige ved, hvad er til. Og det er sådan, hvad der er for sådan en her. Her kan I se speksene, som jeg kan sige, den har
Et hvidt design, så det er en LCD 15,6 tommer widescreen med sådan noget LED backlight shit, og så har den CPU'en er en Intel Celeron, tror jeg det her, de hedder, som er udmærket, og så har den en 1 terabyte harddisk, og så har den noget, så har den 4 GB 1600 MHz det der 3 RAM, som også er udmærket. Det er ikke det store, men det er fint til normal brug. Og så har den, lad os se her, så har den USB 3.0, 2.0, bum bum bum. Og så har den Windows 8 64-bit, det er ikke 1,1, men det kan man sagtens hente til den. Jeg tror, jeg vil hente til den. Det har, så, og så har det et 4-cellet 1600 eller 2600. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder, det der fuck der. Men det var sådan det, den havde. Og det var så min... Oh shit, man. Så det var min unboxing af den her lækre Asus stille og rolig standard laptop. Jeg synes sgu, den ser nice ud med det der logo der. Det skinner, og det er et lækkert design med et hvidt og sort system. System, hvad fanden er det, jeg snakker om? Color farve, hvad fanden du vil kalde det. Og touchpassen, den er udmærket. Jeg vil hellere kunne ønske, at det var sådan to knapper, der var her. Men altså, det er sgu fint nok til normal brug. Eller så kan man sætte en mus til. Og knapperne, de føles sgu også udmærket. Det er ikke det store, men det føles, hvad man kan forvente af sådan billig en, det her. Så jeg vil anbefale 100% den her. Det her, det er ikke en anmeldelse, og jeg kan ikke komme med en anmeldelse, fordi jeg ligesom ikke har den her computer i lang tid. Jeg vil anbefale den her kun til folk, der skal sidde på nettet og sidde på deres mail. Fordi du kan ikke bruge den til gaming, du kan ikke bruge den til en skid anden på nettet og sidde og tjekke mails og sådan noget. Eller sidde en skolecomputer, det kan det også sagtens, altså der skal du heller ikke bruge den til spil og sådan noget, der skal du kun bruge den til nettet og sidde på Word og sådan noget, så det er sgu stille og roligt, og den har Windows 8, som jeg har sagt, og det er sgu udmærket, så det var min unboxing af den her Asus X55 1C, så I må have en rigtig god dag, og indtil næste gang, hej hej.